Jamen i linjefag heste, der kan man lære at ride, hvis ikke at man kan ride. Man kan også blive bedre til at ride, hvis man allerede kan ride i forvejen. Man kommer selvfølgelig ud at ride, ligesom I kan se, man gør her nu. Og ellers så skal man være med til at passe hestene, det vil sige, at man skal være med til at fodre. Man skal være med til at lukke heste ud og ind. Man skal være med til at må ud. Og man skal være med til at strile og holde hestene pæne. Så skal man være med til at sørge for, at hestens sadeltøj og grej er i orden. Man skal være med til at vaske underlag og pudse hovedtøj og pudse sadler. Så har vi også lidt teoriundervisning, hvor man lærer noget om, hvordan hesten den opfører sig, og hvad de forskellige steder på hesten hedder. Og det bruger vi så, når vi skal tage sådan noget, der hedder ryttermærker. Det er sådan lidt ligesom man kan tage svømmemærker. Så kan man også tage noget, der hedder ryttermærker. Der er 5 forskellige mærker, og så jo bedre man bliver, jo flere mærker kan man tage. Så det gør vi også. Og når vi skal tage de der ryttermærker, så kommer der en dommer udefra, som skal snakke lidt med vores elever om, hvad sådan en hest er for en. Wow, nu vil vi bare ned og Helene. Og så regner vi jo også med nu her, når vi bliver rigtig gode, at vi skal op og ride konkurrencer. Jeg regner med, at vi måske skal op og besøge dem op på Vitrup Efterskole. Der har de sådan en lille stævne. Og så skal vi derop og prøve at være med. Og jeg skal ud på Tø. Og Amalie skal ud på Tø.